Hej. Jeg har rød min næse blevet. Så er vi landet hjemme på hotellet efter en lang dag inde i Madrid. Vi fik set en hel masse forskellige ting, men jeg vil sige, highlightet var nok nede i parken. Og den der store, var det en rundkørsel, eller hvad vil du sige det var? Yeah. Rundkørsel lignende ting. Hvor vi sad helt ude, næsten ud til vejen, helt ude i solen. Og det er også derfor, jeg er blevet helt smaskrød i bæret. Og på min arme. Men ja, god frokost. Og ja, bare afslapning. Det er det, vi bruger de her ture her til. Det er bare at slappe af og bare lave ingenting egentlig. Det er rart at have sådan en stund en gang imellem, hvor man bare drosler lidt rundt og... Drosler? Lidt drosler. Ja, altså egentlig bare, hvor vi går rundt og laver ingenting. Selvfølgelig laver vi ikke ingenting. Vi er ude og sightsee. Vi er ude og se nogle seværdigheder, kan man sige. Men altså, det er rart bare ikke at have nogen agenda, og så bare kunne gøre, hvad man vil, og tage det i det tempo, man vil. Og det synes jeg, man har brug for, når man har en travl hverdag normalt, og om på vores flytning og sådan nogle ting der. Så ja, en rigtig, rigtig god dag, må man sige. Så nu er det tid til lidt room service, og så er det godnat-tid.